Så der vil vi lave en lille video for jer. Stunts, fails, box, glitches. Nej, ikke glitches, men box. Alt hvad I vil kalde det lige meget. Ja, nu vil vi vise jer en bug. Jeg har... Nu kommer der et stunt. Et rimelig godt stunt, man kan sige. Op på en arena. Get fucking fail. Nu kommer stuntet. Ikke en fail den her gang. Bare vi kan passe på de der røde, jeg tænker, skide bil. Så tror vi godt, at han kan klare det. Jeg er nemlig dyret det mange gange. Nu gør vi det. Ja, tro mig, nu gør vi det. Hvis bare de der biler lige kan fuck af. Please do it, just do it. Just do it. We need to get the cars away. Fucking pedokar, mand. Vi kan ikke få rundt i den der bil. Nu prøver vi igen. Og den her gang. Jeg tror, det er tredje gang. Satans biler, de flytter. Jeg ved ikke, om det er tredje eller fjerde gang, vi prøver, men hvis det er tredje gang, så tredje gang er lykkens gang. Fjerde. Så fjerde gang biler, er lykkens gang. Så er der en bil langt skrevet. Hvordan sker den? God. Do it. Okay, vi vil et nyt stunt nu. Ja, og hvis de satans biler, vi lige kan flytte sig igen, så tror jeg godt, og jeg tror ikke, vi fejler nær så mange gange mere. Så nu, ja. Så ja, bare enjoy the ride. Det var det for i dag. Og der kommer i hvert fald mere. Håber I vil like, subscribe. Der kommer mere, tror jeg nok. Bare kommenter, hvis I synes, der var noget, der var dårligt. Og I må godt dislike, hvis I skriver ned i kommentaren hvorfor. Så ja, vi ses. Hej.